Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg lave et eBay haul, fordi I elsker dem, og jeg elsker dem. Og i dag har jeg en masse spændende ting. Jeg har en masse ting, som jeg har haft liggende længe, og der er mange af tingene, som jeg sådan der... Fordi nogle gange så er jeg lidt nysgerrig, og så mærker jeg lidt på det, så jeg sådan... Oh fuck, det der har jeg glædet mig længe til at modtage. Så ja, der er en masse ting, der skal åbnes, en masse ting, som jeg ikke ved, hvad er, og et par ting, som jeg faktisk godt ved, hvad er. Men det bliver spændende, og jeg håber, at I vil nyde den her video. Husk at like den, hvis I vil have flere eBay hauls i fremtiden, og ellers synes jeg egentlig bare, at vi skal til at komme i gang med den her video. Så det første, jeg vil åbne, det er denne her. Det er sådan en trekantet ting, og jeg aner ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad jeg har bestilt, som er trekantet. Så det bliver meget sjovt at finde ud af. Okay, den var ret nem at åbne. Det plejer det ikke at være, føler jeg. What is this? Ej, hvor nice. Det her, det er noget, jeg bestilte for... Ja, faktisk ikke så lang tid siden igen, men det er en hårklips. Det var fordi, at der er kommet den her trend... Okay, jeg åbner den lige, så den her ikke skal larme. Sådan. Men der er kommet den her trend med, at alle skal gå med... Eller ikke alle, men sådan der. Der er mange, der begynder at gå med de her hårklips, og man kan købe dem ind i Mads Nørregård og sådan noget til sådan 200 kroner. Og så tænkte jeg, okay, jeg vil se, om jeg kan finde det her billigere, eller om man bare skal give 200 kroner for det. Så jeg fandt den her på eBay til 5 kroner eller sådan noget, og den er faktisk meget cute. Altså, jeg synes personligt, den er meget fin. Altså, man kan godt mærke, at den ikke er samme kvalitet som dem inde hos Mads Nørregård, men helt ærligt. Jeg ved ikke engang, om sådan noget her klæder mig. Jeg ved slet ikke, hvordan man sætter sådan noget her op. Er det bare sådan her, og så har man sådan en lille... ting i. Ej, jeg ved det ikke. Jeg tager den i hvert fald ud, fordi jeg tror ikke, det er mig. Men jeg skulle prøve det af, og jeg tænkte, at, at det var meget nice, ligesom at ja, få testet, om det virker. Og jeg kan i hvert fald foreslå det her. Det koster 5 kroner, og ja, hvorfor ikke? Næste, det er sådan en her. Det er lidt sjov. Jeg, igen, jeg aner ikke, hvad det er. Nogle gange, når jeg får sådan nogle her små pakker, så tænker jeg sådan, hvad fanden har jeg egentlig bestilt? Åh, hvor klamt. Det her kan jeg godt huske, jeg har bestilt. Okay, jeg har bestilt en ansigtsmaske, som er sådan en snegle ansigtsmaske. For hvor er det klamt. Den er lavet af sådan noget slim fra snegle, og så er der sådan en flot snegl på her. Den skal forbedre tør hud, og så skal den få din oliebalance i huden til at være god et eller andet. Men ja, det er sgu lidt mærkeligt og lidt nøjere, end jeg tænker. Måske jeg bruge det her til en video eller et eller andet. Sådan teste af eller et eller andet og se, om jeg synes, det er smart. Det kunne være ret grineren. Det kunne være ret sjovt faktisk at lave sådan en video, jeg tester ting fra eBay. Sådan. Det kunne være meget sjovt. Skriv det ned i kommentarboksen, hvis I godt vil have det. Den næste, jeg har her, er også en lille ting. Jeg ved ikke, hvad det er, men jeg føler, at det ser gult ud her. Jeg ved ikke. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er. Nå, oh my god, det her det er noget, jeg bestilte til min mormor. Hvis I har set alle mine eBay hauls, så ved I, at jeg på et tidspunkt bestilte de der ting, som man sådan klapper op, og så kan du stille en telefon i, og så kan den bare stå på et bord. Og min mormor, hun har været kæmpe fan af det her, jeg bestilte en til hende, og hun brugte den så også meget til sin iPad, men så til sidst, fordi hun havde brugt den så meget, så begyndte den sådan der ikke rigtig at virke, den begyndte sådan lidt at åbne sig selv. Og så tænkte jeg, fint, jeg prøver at se, om jeg kan finde noget, der er sådan lidt bedre. Så nu har jeg købt denne her, og hvordan den lige fungerer, det skal jeg så lige finde ud af. Okay, der står, man åbner den her. Nå, sådan der. Og så sætter man den så i, hvor mange grader man vil have, den skal være i. Okay, jeg ved ikke, hvor godt det her fungerer. De virker sgu meget smart. Se, så sætter man... Hvor fanden er min telefon henne? Kan jeg ikke det... Okay, jeg kan ikke finde min telefon. Men i hvert fald, så sætter man telefonen her. Og så sådan, kan den stå på et bord, og så kan man sidde og se Netflix, eller spille spil, eller hvad man nu har lyst til. Det er faktisk mega smart. Og jeg tror, jeg har betalt, jeg ved det faktisk ikke engang, 10 kroner måske for den her eller sådan noget. Men det er ret smart. Ja, min mor må i hvert fald stå fan af det. Det næste her, det er sådan en ret stor, tyk, altså faktisk ret tung pakke. Og jeg er ret meget i tvivl om, hvad det er. Hvad er det her? Okay. Jeg vidste ikke, jeg havde bestilt to af dem her. Ej, what? Nå, okay. Men det her, det er, jeg kan faktisk lige vise det, hvis jeg har set igen mine tidligere eBay hauls. Så har jeg haft bestilt sådan en her, som er sådan en, hvor man propper sine polaroidbilleder ind i. Yes. Og jeg har så åbenbart haft bestilt to mere. Desværre er de kommet i sådan en mørkeblå farve. Jeg troede, jeg havde bestilt dem med lyseblå. Det er også ligegyldigt. Men det er sgu da meget nice. Ej, de, altså jeg synes, de er så fede, dem her. Det er præcis den samme som den anden, jeg har der. Så det er faktisk, det er meget nice. Altså det var mega praktisk, og det er en mega hyggelig måde at gemme sine polaroidbilleder på, synes jeg. Sådan lidt fotobog-agtigt, eller det er jo en fotobog. Men det er også bare fordi, sådan lidt, det er lidt ærgerligt med at købe
de her tre rammer, der var i New York, og de her billeder, som jeg har i, altså også fra New York, vores studietur. Og jeg synes faktisk, fordi de har stået i min vindueskarm, synes jeg, det virker, som om billederne er blevet sådan lidt blæret, eller afblæret, hedder det. Og jeg ved ikke, om det er bare mig, men jeg synes, de er blevet sådan meget lyse i det, så derfor så er det også mega praktisk at få poppet det ind i en bog, og så sådan der bare åbne bogen og kigge i den, når man har lyst, i stedet for, at de skal stå fremme hele tiden og blive sådan dårlige billederne. Selvfølgelig kan man også sige, at det er ærgerligt, hvis man skal gemme dem væk, men jeg synes også, det er ærgerligt, hvis billederne til sidst bliver helt hvide-agtigt. Så de har i hvert fald mega smarte, og dem har jeg været rigtig glad for, så dem kan jeg i hvert fald anbefale. Så har jeg endnu sådan en her lille pakke, og jeg tror måske godt, jeg ved, hvad det her er. Jeg er ikke helt sikker. Nej. Oh my god, ej hvor sjovt. Okay, det her, det var noget jeg bestilte, fordi der var en pige på Instagram, der skrev til mig, tror jeg det var, eller også var det over YouTube, det kan jeg faktisk ikke huske, om jeg ikke ville prøve at bestille dem her. Og så tænkte jeg, jo det kan jeg da godt, de kostede sådan 5 kroner. Men det her er, ikke? Det er øreringen, som forestiller en pose med fisk i. Fuck, hvor er det her egentlig sjovt. De er meget større, end jeg havde forventet. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men det er bare sådan en ørering med en pose, og så er der en fisk nede i. Og dem er der så 2 af. Skal de prøve at tage den i? Jeg tror ikke rigtig, jeg kommer til at bruge dem her til noget, men jeg synes bare, det var mega sjovt. Og så synes jeg, det var fedt, at der var en, der ligesom kom med en idé med noget, jeg skulle købe. Fordi jeg synes ofte, no offense, at mange af de ting, I sådan skriver til mig, det er sådan noget, så koster det 500 kroner. Hvor jeg sådan, jeg har ikke tænkt mig at bruge 500 kroner på én ting på eBay-agtigt. Det er sgu lidt for dyrt. Men hvis I sender mig sådan nogle her forslag med sådan nogle små ting til sådan, det ved jeg ikke, 5, 10, 20 kroner, som I gerne vil have, jeg skal teste af, så gør det, fordi det synes jeg er mega fedt. Jeg elsker, når I kommer med sådan nogle små forslag til ting, jeg kan købe. Det næste her, det ved jeg godt, hvad er, og jeg har glædet mig så meget. Det er en hårbørste, og ja, jeg har bare ikke, altså sådan, de sidste 2 år, der jeg har brugt en Tangle Teaser, så jeg har været ret sådan spændt på det her. Okay, ej, den ser faktisk vildt god ud. Det er sådan, jeg har ikke lyst til at ræbe mit hår, fordi mit hår bliver altså så grimt, når jeg rærer det. Så jeg prøver lige at ræbe sådan. Den er faktisk meget god. Og den er sådan lækker lavet af træ, og sådan de her dutter er også lavet af træ. Den er ret fed, jeg husker. Jeg betalte sådan, det ved jeg ikke, 20 kroner for den, tror jeg. Den er sgu da ret nice. Men det var fordi, jeg var sådan, jeg ville godt have en hånd, eller en hårvørste med sådan en håndtag. Og så fordi jeg rærer kun mit hår, når jeg har været i bad. Sådan, fordi ellers bliver mine krøller sådan helt ødelagt. Men den er faktisk ret nice. Den kan jeg godt foreslå. Jeg synes, det er ret fed. Okay, den sidste ting her. Jeg er ikke 100 på, hvad det er, men jeg er ret sikker. Jeg tror, at det er sådan en ting, man bruger i mørke, og så kommer der stjerner i loftet, hvis det giver nogen mening. Jeg kan forklare den, når jeg ser den. Oh, it is. Okay, jeg har været sindssygt spændt på det her. Det er. Jeg håber ikke, at du skal bruge batterier. Det skal det sikkert. Oh my god, hvordan fører den ud uden at ødelægge den? Okay. Okay, der skal batterier i. Jeg håber, vi har nogle batterier. Jeg kunne lige ned og hente batterier. Hvad for nogle batterier skal der overhovedet i? Oh my god, der skal 3 batterier i. Jeg kunne lige ned og hente batterier. Okay, jeg er tilbage med min Star Master. What lyser jeg ser lige nu? Det er lidt bedre. Men jeg er tilbage med min Star Master. Jeg har fået nogle batterier i. Og jeg tænker at tænde den nu, men jeg går lige over og slukker lyset og ruller ned på mine rullegardiner, sådan så det bliver helt mørkt, sådan så vi ligesom kan se det sammen, hvordan det ser ud. Jeg håber, det ser sejt ud, jeg ved det ikke. Men basically, det der mening, det er, at det sådan skal lighte hele værelset op, og der sådan skal komme stjerner op i loftet. Så hvis nu at I kigger på den her, så skal det se basically sådan her ud, og så er der sådan en masse forskellige, man kan få, men sådan, jeg ved ikke, jeg bestilte bare en eller anden, jeg synes, det så sejt ud. Så nu går jeg over og slukker lyset. Okay, nu er helt mørkt. Okay. Nej. Ej, fuck, det er sejt. Okay, I kan ikke rigtig se det. Fuck, det er sørgeligt. Hvorfor kan I ikke se det? Nej, nu er der farver i. I kan kun se det sådan i den her aften. I kan ikke se det på loftet. Hvad hvis jeg filmer det fra min vinkel af? Kan I overhovedet fornemme det? Okay, lidt kan I se det. Det er meget sejt. Okay, nu. What? Nu kan I se det? Fuck, det er fedt. Nu er det bare uden farver. Okay, hvordan fuck slukker man den her? Jeg ved ikke, hvordan man slukker den nu. Sådan der, okay. Jeg fandt ud af det. Der er 2 forskellige knapper. Fuck, det er sejt. Tænker lige, vi ruller op fra lyset her igen. Okay, jeg er stor fan af det her. Altså, jeg synes virkelig, det er nice. Altså, selvfølgelig ved jeg godt, at den kunne vente i. Jeg tror også, man kan dreje på den her, fordi der står sådan der oktober, september, august. Det kan være, at man sådan kan dreje den. Jeg ved det ikke helt. Men i hvert fald, det er fucking sejt, og jeg er mega fan af det. Jeg er virkelig glad for, at jeg brugte penge på den. Jeg tror, at den kostede sådan 50 kroner måske, hvilket er lidt dyrt. Men sådan, jeg synes, det er ret sejt, og jeg ved godt, at man kan få nogen, der er sikkert meget bedre kvalitet, hvis man vælger at betale sådan
300 kroner for den i en normal butik-agtig. Men jeg fik altså den her på eBay til omkring 50 kroner, og jeg synes, den er fucking sej. Altså, jeg tænker bare, det er bare meget hyggeligt sådan der at have stående, mens man sådan der, hvis man er inde på sit værelse og ser Netflix, og der er sådan helt mørkt, så kan man bare lige tænde den her, så er der sådan lidt lys, og det er hyggeligt, og det er sådan... Jeg ved ikke, personligt så elsker jeg bare stjerner og sådan noget, jeg ved godt, det her tydeligt fake, men sådan, jeg elsker det bare, og jeg synes, det er hyggeligt, så er jeg faktisk mega glad for den her. Alt i alt, så synes jeg, at det er nogle meget nice køb, jeg har fået mig ærligt. Hvis jeg har nogle idéer, så tænker jeg, at jeg skal købe på eBay, skriv dem ned i kommentarboksen, eller send en DM på Instagram til mig, så skal jeg nok få det tjekket ud. Og ellers er der egentlig ikke så meget andet at sige end tusind tak, fordi I så med i den her video. Hvorfor bliver lyset lige pludselig mærkeligt? Jeg ved ikke. Men ja, tusind tak, fordi I så med. Jeg håber virkelig, at I nød den. Husk at give den et like, hvis I gjorde, og ellers er der egentlig ikke så meget andet at sige, end vi forhåbentlig ses meget snart igen. Hej hej!